Den kan ikke smage godt. Mange tak. Vent, er det dig, der har lavet den? Pinligt. Ja, den smager faktisk ikke så godt alligevel. Så. Han taler sandt. Hvad snakker du om? Min kage smager sgu da godt. Min kage smager godt. Du kan ikke være bekendt og fornærme min kage på den måde. Det er simpelthen for dårligt. Hun har fat i noget. Okay. Jeg gider ikke være sammen med sådan en klam stod som dig. Nu forsvinder jeg bare op i et sky. Vent. Au. Shit. What the fuck, han bliver til et svær. Ej, hvor underligt. Fuck din kage. Du ligner en dreng. Hvad gør jeg? Hvad snakker du om, mand? Det pisser. Jeg ligner i hvert fald ikke nogen dreng. Kan en dreng gøre det? Jeg kunne godt lide kagen. En dreng kan godt gøre det der. Hvad? Det passer. Desværre. Det tætte. Jeg har ret. Og det er det ikke. Hvad? Han har altså ret. Men i kage smager godt alligevel. Jeg ved det godt. Men det er lige meget. Han... Altså. Hey, dejlig sværet. Vil du gå ud en dag? Lad mig overveje det. Jeg skal bare lige spise noget mere kage først. For det smager så godt. Hvad fanden snakker du om? Du skal ikke gå ud med mit svær. Find dit eget svær. Han er mit svær. Og mit alene. Forstår du det? Hvad? Jeg synes, I skal gå på en dobbeltdate. Altså, bare en idé. Dårlig idé, god idé. Hvad synes du, Måne? Jeg ved det nemlig ikke. Jeg synes, det er en fabelagtig idé. Se, hvad jeg sagde. Og måske er jeg tvunget til at sige ja så. Kom nu, sig nu ja. Kom nu, det kan være herrehyggeligt. Vi kunne tage i biografen, vi kunne spise is, vi kunne gå på restaurant. Og italiensk mad eller fransk mad. Hvad er du mest til? Er du til lyshåret eller brunhåret brunetter? Dilemmaet er for stort! Hvad skal vi gøre? Det er jordens undergang. Måske kan I kysse! Nu har jeg glemt, at jeg kysser ikke på fyre. Jeg kysser ikke på fyre. Fat det! Jeg er en pige! Er du seriøs? Kys! Nej! Lid din kage. Jeg er enig! Jeg har sovet! Vil du have noget trøstekage? Tænk, jeg var ved at kysse en fyr. Ja, det vil jeg egentlig gerne. Nej, du vil ej! Fornærmede han lige min kage? Han kan ikke have fornærmet min kage. Min kage er alt for lækker til at blive fornærmet. Det er den lækreste kage i verden. Den vandt en 3. plads. En 3. plads, siger jeg. Den vandt kun 6. pladsen. Du lyver! Nej! Jo, du gør! Nej, jeg gør ikke. Jo, du gør! For min vandt. Nå, men din har bare været dårligere end min, så! Nej! Min er bedre, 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 min er bedre. Min er bedst! Au! De er lige gode, fat det dog, din bitch, mand. Jeg er ikke en bitch, din bitch! Som ligner en dreng. Du er en bitch. Bitch. Au! Fuck, en dør, mand! Den er lukket. Åben! Fuck, den gider ikke åbne. Nu har jeg dig. Bitch. Du er en rigtig lille bitch, hva'? Nå, jeg er hej! Bitch, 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 bitch. Hold kæft! Gud, vil vi ej! Din